Må jeg få lov til at give dig et kørekort til sådan en cykel eller en elcykel? Nu har jeg jo lige lavet en video, den kan du se derinde, at du får købt den rigtige cykel, den rigtige størrelse. Så prøv at se den video også. Men ellers, hvad vi er vidne til her, når vi snakker uheld, det er folk, når man står på cyklen og står af cyklen. Herrerne ser vi, at de gerne vil stige på sådan, hvor de skal svinge benet op over sadlen, og så falder de ned. Fordi de tror, de stadigvæk er 18 år, og så viser det sig, at de er 65, for de er ikke så fleksible i kroppen. Kvinderne, de er ikke bedre, fordi de vil jo gøre sådan her, så vil de have benet ind. Når de så er på pedalen her, så vil de have benet ind her. Og så får de ikke løftet benet højt nok, så vælter de også. Så vores anbefaling er, at du gør det, du stiller dig over skrevs på din cykel, og så sætter du i gang og cykler. Og når du stopper op, så går du over skrevs, og så stiger du af cyklen. Så det var den ene ting. Jeg har vist det med bremserne, at når du lader cyklen trille, så må du ikke bare lade bremserne være i den her position her. Specielt ikke, når du kun har fodbremser, fordi så kan du ikke bremse. Når du lader cyklen trille ned ad en bakke eller et eller andet, så have positionen sådan her, så du er klar til at bremse, hvis der skulle komme en bil ud fra sidevejen eller noget andet forhindring. Så er det forskellige displayer på forskellige cykler, men det vi anbefaler, at første gang du kommer ud på en elcykel, så lad være med at sætte strøm til den. Så prøv lige at cykle, så du ligesom får motorikken på den, og du føler dig dus med din cykel, så du føler, at du har kontrol over din cykel. Og så kan du begynde at tænde for strømmen og sætte det til. Når du sætter strømmen til, så vær opmærksom på, at du ikke starter op i de helt høje level. Start ned i de små level, ligesom når du kører bil. Start i første gear, så skifter du op i gear, og så går du op i level, så det er balance i det. Når du så holder stille, så er du nødt til at skrue ned for din level. Og inden tiden har du skruet ned for din gear, så du starter langsomt op i gear. Det var nogle af de gode råd, du burde tage med, når du skal ud og køre på din elcykel.